Reaktiveres og fikser hjemmeportalen. Hey, Steven, tjek lige mig! Hold nu op, Amethyst. Det er alvorligt. Vi skal prøve at forstå de her ting, ikke mase dem ud. Hvis hjemmekrystalsten forsøger at vende tilbage til jorden, så skal det stoppes! Fald ned, Perle. Vi er stadig afskåret. Jorden er sikret. Sikret mod hvad? Hvad vil hjemmekrystalstenene gøre os? Steven, for meget længe siden forsøgte krystalsten på at gøre noget meget slemt. Det var noget, som ville have skadet jorden. Nogle ædelsten, som din mor, Granat og mig selv, synes ikke, det var rimeligt over for det liv, der allerede fandtes her. Og derfor sværede vi på aldrig at lade jorden blive brugt til deres formål. Selv hvis det betød... Selv hvis det betød, vi aldrig kunne komme hjem. Vi valgte jorden. Vent lige lidt. Det betyder altså, vi er ligesom drengene hjemløs. Som hvem? Drengene hjemløs. Det er en bogserie om de her drenge, som ikke har noget hjem. Derfor rejser de rundt i landet og bor i togvogne, sejler på tømmerfløder og løser mysterier. De havde masser af succes, indtil de udkom i en katastrofal tegneserie. Min yndlingshistorie er dog klassikeren, hvor drengene hjemløs bliver jagtet gennem hele landet af en mystisk forfølger. Denne viser sig dog at være den frygt, som allerede boede i dem selv. Steven, vi ligner ikke drengen hjemløs. Vi står rent faktisk i dit hjem lige nu. Jeg vil ønske, at jeg var en af drengene hjemløs. Ingen fortid, ingen fremtid, kun den åbne vej. Ja, yeah, det lyder sjovt. Vi gør det. Mener du det? Ja, yeah, vi stikker af. Vi skal se at komme afsted, vi skal ud på landevejen. Vi skal ikke hænge fast, vi skal pakke vores grej. Vores venner er glemt midt i eventyr og leg. Men vi rejser ud i verden, vi er på vej. Så nu er vi på vej.